henne. Hvem siger du? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oscar. Ja, det er Oscar. Kan du synge Lille Pitte Edderkop? Lille Hestelort. Lille Hestelort? Nej. Lille Peter Edderkop. Lille... Oscar. Lille Edderkoppa. Lille Edderkoppa. Hvad med Jens Petersens ko? Petersens ko. Ja. Er klar? Skal vi synge den? Jens Petersens ko, den har horn. Kan far gøre det? Og ben, den har gumme på jord. Og bagpå er halen, med den slår den smæk. Med den slår den fluerne væk. Fluer væk. Og hør nu, hvad mere den kan. Den kan give mælk i en spand. Og så kan den stange og brøle og blå. Se, det var en spændende ko. Kan du tro? Hvem er det, der sad der? Det er Victor. Hej, Victor. Er du kartoffel hele? Åh, oh, du må ikke finde Victor. Det er Victor, Du finder Victor.